Fucile scarico, sul piede. Cartuccia in bocca. Tom gevær på foden, patron i munden. Okay. Velkommen til Brad Trolleborg Game Fair 2019. Så er vi her. Stedet fuld aktiviteter, dejligt vejr, terrænbaner, våben, hunde, børneaktiviteter, udstyr. Jamen alt hvad hjertet begærer inden for den her fantastiske livsstil. Lad os komme rundt og se, hvad der sker i området. Du er en af initiativtagerne til det her. Ja. Tillykke med det. Jo, ja, er det ikke flot? Jo, det er flot. Ja, altså, det må jeg sige. Vi er simpelthen så glade for, at vi har fundet det her sted. Ja. Det er fantastiske rammer og super søde mennesker, og det hele fungerer simpelthen. Vi ser virkelig frem til det her. Det er års event mange år frem i tiden. Og der er jo skydebaner, og vi skal ud og se på biler. Og trækskydninger og opvisninger, og jamen, I kan køre med ATV og alt muligt. Der er ingen grænser. Der er simpelthen ingen grænse for morskab. Det er jo sådan nyt med gamefair. Det er jo sådan et engelsk begreb, ikke? Ja, præcis. Og I mente, det var det, vi havde brug for? Ja, lige nøjagtigt. Altså, vi har set bare, det findes over resten af Europa. Men der har ikke været nogen, der har det måde til at binde op med det her i Danmark. Og så på et tidspunkt finde ud af, hvad ligger der centralt for resten for hele Danmark? Ja, det må være Fyn. Og den der messen i Odense, det er den, der trækker mest. Hvor kan vi finde noget? Så det her sted. Jamen, det er Brad Trolleborg er i det hele taget bare et fantastisk sted. Ja. Utrolig smukt beliggende, og natur og alting, det er kæmpe oplevelse. Nu ved jeg godt, at alle nyhederne inden for produktverdenen, det kommer jo om, det er jo foråret. Ja. Men har du et eller andet, du sådan, tænker, du lige vil vise til nyhederne her? Ja, til nyhederne, så synes jeg faktisk, at jeg vil trække en Winchester frem denne gang. Og det er XPR-riflen, som de launchede for et par år siden, og nu har gjort den helt perfekt. Men du får en rifle til en vejledende udsalg på 5.500 kroner. 5.500 udsalg? Yes, vejledende udsalg. Okay. Og 308-306 normalt. Den har givet ind til lyddæmper, som der er og det er med. Lavet inklusiv i det. Inklusiv, ja. Og det er som standardversion, men sandelig også en med en kompakt version, som er specielt lavet til pigerne. Okay. Jeg har lavet en sindssyg bane herude. Ja, og det er jo fordi, vi vil gerne have muligheden for at vise kunder, hvad bilerne kan. Mange kan se bilerne, men de ved ikke, hvordan de kører. De har en fornemmelse af det og sådan, men det der med at lige tage folk rundt bare på en lille bane og vise en lidt udfordrende, forhindringer, det giver kunderne en fantastisk oplevelse. Nu er det jo sommer, og jagtsæsonen står på døren. Hvad kommer der her i sæsonen, som kunne være spændende at følge med i? Jamen altså, nu tror jeg, altså især for jeres kunder, altså for nyjager.dk, så er der hundyrsjagter og drivjagter. Ja. Er noget, som skal se, der er meget run på lige nu her. Og det kunne både være Skotland, hvor det er hollandsjagt på hind og kalv, men det kunne være Polen, hvor det kan både være hundyrsjagt på rå og lam og brunhind og kalv, dår og kalv og vildsvin også. Ja. Så det er forholdsvis jagter, der til at komme til for penge, og hvor man kan få en masse gode, spændende skud med sin rifle og få nogle masser af gode jagtoplevelser. Il record di 14 colpi in un secondo in volo con 14 piattelli.
hans rekord er 14 lerduer på 1 sekund. Så det er lidt svært for at leve op til med kun 2 skud. Men sådan er reglerne i Danmark, og dem følger vi selvfølgelig. Jeg kommer at guidare en Ferrari con la sola marcia. Det er som at køre Ferrari med et gear, siger han. Men vi skal nok få en god dag ud af det. Guardate questo tiro. Sì, den her. Lì. Veloci. Buonia. Ma avete mai visto Cristiano Ronaldo giocare con un fucile? Hai nonsense Cristiano Ronaldo, lime il gevær. E no. Raniero Testa a giocare a pallone? E la sei ham spel football? Eppure sono bravo a giocare a pallone. O è la scusa spel football. Vai! Un applauso a Claudio. Så står vi her på Brat Trolleborg med Ranier Testa, og vi har lige set hans show. Jeg vil lige spørge ham lidt på italiensk, hvad han kan anbefale vores nye her. Allora Ranier, i nuovi cacciatori che sono hanno preso la patente adesso possono iniziare. Come allenano? Come devono fare? Devono innanzitutto rispettare alcune norme di sicurezza, che certo. La cosa più importante è la sicurezza. Hai visto che nello spettacolo come io riesco a destreggiarmi bene e a sparare in sicurezza anche avendo una distanza di 5 metri. Altså, poi... altid sikkerhed før noget som helst andet. Som vi kunne se i showet, så har han jo for først specielle patroner, for det andet, så har han helt sin styr på, hvor han har publikum, og hvor han har Claudio, og hvor han har alle os andre. Quindi rispetto dell'arma, che è rispetto della persona, rispetto della fauna selvatica, la selvaggina, e imparare bene a sparare, perché la cosa più bella è quando fai il centro, ma è centro. Altså altid have respekt for sikkerheden og respekt for vildtet selvfølgelig, og så virkelig lære at skyde. Altså, allenare come? Al consiglio allenarsi anche nel tiro al piattello, lo sporting compact, ti aiuta molto, ti agevola molto. Chiaro che io con le armi faccio esibizionismo, faccio tutt'altro genere di cosa, sì. Pura spettacolarità e attrazione per questo mondo. Ma tu alleni anche senza ammunizione a casa, voglio dire, sì, a metterlo sopra su al posto giusto? Una cosa molto importante per allenare, io 5 minuti al giorno a casa li passo così fermo, immobile. Sì, e li stai fermo? Fermo, 5 minuti. Altså 5 minuti, minst om dagen, står Raniero hjemme og holder sin tørtræning. Allenare tutti i muscoli. Og bruger alle musklerne fra ansigtet til hånden, med en hånd, hele tiden får styrken i armen, får styrken i skulderen. Og tørtræn, og tørtræn, tørtræn. Altså, manden som ikke lader den skyde, han tørtræner 5 minutter selv hver eneste dag. Grazie. Grazie a voi. Sei forte. Grazie.